Filmen? Ja. Jeg tror, det er sikkert bare, det er en overladet algoritme, jeg har. Det var det, du skulle på. Måske skal vi ikke have blandt den så meget her første gang. Vi regner med, at den starter perfekt. Det virkede sidste gang. Strømmen gik bare. Kan vi holde sammen med nødstrøm, eller stod det bare for den? Snorene. Det kan holde sig spændende mere, eller hvad? Jeg får også strålende tjekker. Hvordan lægger den op på den her? Det er telefonen døde. Døde eller døde? Har du tændt den? Eller har du tændt Nej, jeg har ikke tændt timeren. Men vi har jo egentlig videoen. Prikkerne er stadig lidt ass. Jeg kan ikke lege. Hvordan ved du ikke, hvad ICL står for? Noob. ICL? Ja. Og lige over ud der. Nej. Det var da klogt der. Men så kigger du. Hvad gør du nu sådan en Z? Nej, en X-Prime. Hvorfor? Den har ikke særlig godt grip der. Du kan se den der. Hvorfor? Nu mister den noget grip. De her står, de virkelig AIDS. Kan vi ikke sådan sætte den op her til eller noget? Nu dækker kameraet. Har den været dårlig grip nu? Den gled lige før. Vi skal finde noget med snorene, ja. Men gør det noget, når du roterer rundt og sådan noget? Fucker ikke med det? De der præger, det er virkelig tight også. Det er perfekte. Det er lige til venstre. Den her er så perfekt, den der boks. Thanks. Det er fedt, du lige har noget stille i luften. Vi er stadig i gang med sekvensen før. Det er rart med nogle ledninger, så kan vi stole på, at der er strøm nok. Hvordan vil lige sætte ledninger op langs robotten? Fordi når den drejer ledene, så skal der jo være lidt leeway, skal der ikke? Ja. Så hvis du bare sørger for at have noget... Ja, det synes jeg sådan nogle... Hvor kommer ledninger fra? De er bare rigtig lange, de her. Ja. Så sørg for, at for eksempel hvis du sætter den med en halv meter, klister den derover, så klister en derover. Med selvfølgelig 25 cm der og der, så kan den dreje. Ja. Så bare gør det op ad lidt på det. Så på den måde sikrer I ved godt, hvordan jeres range of motion kommer til at være. Så I kan sagtens vurdere, hvor mange ledninger. Men den har det du ikke. Nej. Ikke fordi det kommer til at være noget galt, men altså, den kan sagtens være ikke pludselig. Ja. Så har man problemer, så graver man. Ja. Det var rigtig smuligt. Vi var den ene gang, der tabte vi næsten filmen. Ja, det er lidt heldigt, det var det første. Vi skulle lige rette lidt på det, men ellers så har den gjort det meget godt. Der var noget, der var det en X. Bare eller noget. Det er jo til videoen. Det er ret lækkert der med skatten, synes jeg. Ja, den der virker bare hver gang. Det er det seneste. Sent. Bare man har tænkt det, så er det sent. Hvor mange skal du nu? Det er jo så gul, den mangler. Kun gul. Men har vi gjort før? Nej, det er den der Ocean, den får op med. Jeg er ikke sikker på, at vi kan klare det der.
Åh. Ja, det var lige efter planen. Det skal du takke fleksibilitet. Ja. Både til den her og den her. Den kan ret sig selv. Hvad er det for en? Det er selvom den... Den gør det samme igen. Den der ikke lige. Nej, det er move to box. Det kan godt være, vi skal kigge på det. Jeg tror også, det var ret sikker på, at det var den, der sprøjte op sidste gang. Ja. Nice. Den gør det virkelig consistent nu. Ja. Det er smart, at man også bare gør det igen, hvis den ikke ser det første gang. Nu skal den... Der mangler gul, gør det ikke? Jo, så en set og en X-prime og 2 X-prime, og så begynder at løse den. Nej. Det er en god test, den her. To touches og så videre. Ja, Nej. Men det er den der. Hvad er det for en? Det der move set. Men har I justeret, hvor meget den klemmer nu, eller hvad? Nej. Nej, okay. Det er den uendelig mange power. Ja, uendelig power. Jeg skal nok lidt mere nu. Det er også, ja. Okay, så move set er der lidt... justering. Og også move back to box, der skal vi lige have den til at sætte ned i. Ja, lidt længere ned. Der er der også lidt. Jeg synes, det er... Nej, hvad skal vi gøre der? The show must go on. Men nej, man kan sige, at robotten har alligevel kun restricted range of motion rundt om de akser her, så I kan sagtens bare sådan klikke det fast. Sådan, ja. Det vil altså være meget lidt mere peace of mind, hvis det er. Ja. Ja, så kan man kigge roligt på den. Ja. Den skal fungere først, og så bagefter optimere. Det var det sidste side, det var det. Ja, det er det. Så er det spændende, at man kan dreje alle sider, og også løse den. Har du gjort den, så er den også i løse mode? Ja. Det her, det er hele jorden, som kunne virke. Nej, det er ikke noget. Så skal den lige move X frem 2 gange. Nå, for at sætte tilbage igen. Så den har gul på toppen. Ja. Og så er det spændende, at den løser det. Den har jo løst den en gang. Nej. Der er et eller andet der. Det er jeres friktion, så. Det kan godt være, at jeres state der. Hvorfor? Det er fordi, I har set som en, hvad hedder den, med hot blue, Ja. og den bliver set lidt. Okay. Så Så man skal gøre det et par gange. Ja. Så er det godt, at I tog en episode med. Ja. Nej, det Virkelig bliver dårligt. virkelig dårligere og dårligere. Det er Så er det godt, at den ikke skal løfte mere efter der. Ja, det er sidste gang, den løfter nu. Så nu har vi fået algoritmen til at løse det nu. Ja, det er smooth. Ja, det er Nice. Det er jo spændende det her. Ja. Fordi nu skal den faktisk ikke løfte mere. Det er bare at gøre det. Jo, det siger den lidt. Ja, det er det ikke. Okay. Det er ikke også det, fordi den ikke har nok løft her, tror jeg, igen. Nu lader vi se, hvad den gør. Hvad skal vi have? Ja. Ja, det kan den godt. Kan du godt det? Tror du det? Den er sådan lidt skæv. Det kommer på, hvor fleksibelt jeres Det har vi ikke testet. cubic. Vi har ikke testet meget på den her. Jeg tror på den. Nej. Jo, midtway. Nej. Det er bare vildt, at den næsten meget for købfølger. Det er super glad, at den er færdig. Ja. I har i hvert fald mere friktion på den ene side end den anden side. Ja. Den er købet der. Nu laver vi så en test, hvor vi kører R 20 gange i streg Ja. og L 20 gange i streg, og så ser vi, hvor vi får at regne ud på, hvad får vi tilfreds med. Det er 2 eller 20 moves, jeg bliver.
Kan det være, at skal lukke mere? Kan du lige ret den der? Luk den mere. Luk mere eller sæt lidt mere lim, så har du allerede tykkelse. Altså, det er sådan naturligt. Nå ja, så behøver det ikke lukke mere. Så har du, ja. Og så sæt kablerne fast. Den er da ret god. Nu er de ikke. Ja, okay. Skal vi gøre det igen. Har I undersøgt, hvor meget 10 dB kan give output? Altså, fordi den her, du kan sagtens have strøm af den her. Jeg tror, det står i vores beskrivelse, at vi ikke må Okay. sætte på den grønne. Ja, okay. Jeg gjorde det også i vores. Ja, altså, vi ikke måtte... Nå, vi ikke måtte. Okay, ja. Det kan godt være. Jeg kan ikke huske. Det mener jeg ikke, nej. Jeg ved, vi har en rigtig masse ledninger deromkring. Det er også som om, når I tager fat så langt ude, at den har svært ved ligesom det kan at få være. en fat. Det kan være, at vi skal gøre det i stedet for 1 til 1, så vi kan 2 til 2. Ja, det kan godt være. I hvert fald på alle dem, hvor I alligevel skal udenom og gribe her. Altså så er basically alt andet, hvor I skal dreje toppen. Ja, den glider bare her. Ja, så glider den nemlig, så får den ikke Ja, fat så i vi skal hjørnet. længere ned. Ja. Og alle sammen, men er det ikke? Det er noget, Det der bliver er ret. dejligt rart at teste, hvor vi har en strømkilde. Ja, så det er bare ikke bare en... Fordi de der batterier har virkelig holdt os tilbage. Det tror jeg, de har lyst til at tænke på dig. Tak for det. Det er sgu meget cool. Det er spændende, om den rent faktisk er rigtig, eller ved noget. Og den må have læst det rigtigt. Ellers har vi vendt den forkert et eller andet sted. Ja, det er noget til. Det er noget, det er en R, Ja, den der er så. og den er 2. Hvor mange gange skal den fange? 20. Den her, ja, og den tæller i totalen tæller den som 1. Så der er mange der. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Der er 30. Ui. Ja, vi skal lidt længere ind, ja. Men... Hvad er I, altså selve algoritmen, der faktisk løser den, har I Den har vi ikke selv lavet. Nej, den har I Det er bare fundet. et GitHub-projekt. Ja, nej. Så fortæller man bare, hvad for nogle farver der er over. Ja. Og der er nogen, der har lavet noget crazy math til at gøre det. Jeg mener, at man siger, at det kræver max 20 Ja, det er turns. pludsnummer. Det er 20. Ligegyldigt hvordan den er, det er max 20. Ja. Det er vildt nok. Ja, jeg tror, det er lige snart, det er den her, der er sådan en omdrejning på den sorte, så begynder den at glide. Men den her, den er lige fast. Konkurrence, helt grøn. Ja, så jeg skal bare lige lave den samme kosinus lige flat. Ja, på den sorte. Og det er der matematikkurse. Har alle grupper i jeres klasse færdiggjort? Eller lykkedes Jeg tror, det med dem? Eller? der er en gruppe, som jeg tror slet ikke er... Men de fik jo lavet en række. De var her har ikke også. bare deres mål. Nej, de var her også i... Hvor? Nej, i forgårs. Ja. Eller noget andet. Der er en gruppe, der er allerede færdig med rapporten. Ja. Det er misundelse. Ja. Altså, det er den sorte, der er lækker. Ja. Men det er ret fedt, hvis det bare kun er det, der er problemet nu. Nu sidder den ikke og ødelægger køben hele tiden. Ja, det der mellempunkt i Jeg tror, de er... 45 grader har jeg ødelagt. Ja, det gør Har I prøvet at regne, hvor hurtigt vi kan få den til at faktisk gøre det, uden at vi smadrer noget? Nej, det har vi ikke fået nu. Vi Jeg har, tror ikke, vi det er har sådan de her to lige her. Ja. Speed og acceleration, vi kan ændre på. Men det er jo spændende, om når den kan lykkes med et drej, kan den så også lykkes, hvis den gør det hurtigere. Er det det? Det kommer an på, hvor god jeres kinematik og jeres gripper. Ja, det var jo ikke en god. Altså, når I fikser det, så skal I nok blive. Vi er i hvert fald over halvvejs nu. Og det
Der er ikke været sådan mega store problemer nu. Nej, vi kan lige se om linklappen hjælper os. Ja. Jeg tænker, vi behøver vel ikke bånd til scan hver gang. Så. Eller måske en lige for at teste, hvor godt den kører færdig. Filmerne stadig. Det håber jeg, den gør. Jeg var ikke med stød nu. Nej. Det var ikke en video, hva'? Det skulle jeg have sagt. Den har været i 15 minutter. Altså, det er ikke med. Han er i gang i 15 minutter. Så er vi sgu da ikke røget af nærmere lige om lidt. Der har været over. Oh shit. Nej, hvordan var den før? Den der. Nej, her var det ikke. Nej, her var der 20, var det ikke? Jeg var 22. Der var en fyr på YouTube, der fik en UR-robot til at løse en Rubik's-terning. Og så vores mål, det er at slå ham i hvor hurtigt er han? 22 minutter. Det kan man godt gøre Det hurtigt. kan I sagtens. Du sagde, den var på 15 minutter nu. Ja. Og det var også, det var video, men det var scrambled nu. Jeg tror, jeg startede også med scramble, der lige går over på computeren. Men hans tid, var det med at scanne den også? Ja. Det er vores scanning, der... Nej, det tager cirka lige lang tid at scanne og løse. Det tager ikke meget længere tid at løse den. Det I kan lave, hvis I har lyst til, selve bevægelsen af robotten, altså imellem det her waypunkter, det kan I for eksempel gøre ret hurtigt. For eksempel at den tager cube, og så går derover, så kan den gå ret hurtigt. Og så lige når den skal sætte den tilbage, så gør den langsomt, eller når den skal dreje. Også alle så de også langsomt. bevægelser, hvor den slet ikke rører den bare. Ja, hvor den går tilbage. Ja. Det kan I sagtens bare sætte om. Jeg glæder mig også til at teste, om man kan lave rotationen hurtigt. Ja, det bliver måske lidt sværere. Men alle de her waypoints, der kan I sagtens gøre. Jeg kan ikke huske, hvad UR's default parameter til speed og acceleration er. Sådan noget 0,25 speed og 0,1 acceleration, tror jeg. Næsten løst ud. Man kan sagtens gå hurtigt. Nej. Det har vi. Hvor er der tilbage? Nej, de er 5 ryk tilbage. Jo, den klarer det. Ja. Håber jeg. Ja. Den var ikke. Den er clean. Men L er den stadig clean? L? Ja, den er næsten clean. Det er fordi din torque-vektor er på den her side, når den drejer den her vej. Ja. Og du har mere friktion på den her. Ja, din sort har du set det her, du har problemer med. Ja. Jeg vil orange, den har været rimelig fint fast. Den er også lidt mere sturdy end den anden side, ikke? Jo. Ja, det er også i forhold til lyn herovre, har vi en hel linje. Derovre er der faldet en lille smule af. Næsten færdig med. Ja, nu er der fejl. Den har 3 ryg. Kan den komme igen der? Nej, det kan den ikke. Det kan jeg se godt, at den lys. Nej, jeg er så tæt på, at den springer den bare ned. Men den er også lyst, så. Altså ret godt med. Ja, så nu er det med at optimere, så den... Det var fast hver gang. Ja, og den når at gøre det præcis. Ja, ja. Jeg vil i hvert fald helt klart til alle de bevægelser, hvis I kan, uden at ramme ind i kanten her, når I kører nedover. At I så tager fat i. Så meget vi kan det. Så fat i 2 i stedet for. Ja, Det tror jeg gør det meget nemmere for den i hvert fald. Og så mærke det. ja, det er kun 3 variabler. Let's go. Hvor mange minutter er det? Det bliver jo